Hvad har du, er der noget nyt, du startede på hernede? Ja, det er det, fordi jeg har søgt som partner i Vadehavet. Men jeg ved jo ikke, om de synes, at det er for tidligt. Jeg har nogle billeder herhen. Ja. Det vil være hernede, det er, at for det første, at jeg har fået samlet 3 steder til et sted, hvor jeg både har plads til galleri og til værksteder, og hvor vi kan bo og har en dejlig lukket have, og vi samtidig kan have lidt ekstra indtægt på Bed and Kitchen. Og så kan jeg sådan gå rundt til det forskellige og gå ud i haven og drikke en kop kaffe, når jeg har lyst. Og så vil jeg næsten sige, at sidestillende med, at det er det bedste, så er det også fantastisk måde, jeg er blevet taget imod hernede. Af de andre kunstnere. De er simpelthen så bare så søde og hjælpsomme, og jeg har en fantastisk atmosfære hernede. Ja. Og jeg er kommet ind i de forskellige kunstforeninger, skønt de er censureret. Så der var ikke noget problem, og det var også dejligt. Og det jeg også nyder med hensyn til kunstforeningerne, det er, at de faktisk er censureret. Så man ikke kan komme ind, altså hvis man har gået på aftenskole en vinter og har lyst til at udstille. Altså det kommer man ikke ind på, vel? Og det synes jeg, det renser det lidt. Så det må jeg sige, det har jeg det godt med. Jeg synes, alle skal være kreative. Det har ikke noget med det at gøre, men det er, ja, det er hårdt arbejde.